Hej, så jeg fandt så velkommen til en video. I dag skal vi spille noget mere om Minecraft med vores klamme greenscreen her. Men i hvert fald, vi spiller det. Du vinder det. Hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Men i hvert fald, vi spiller noget Minecraft. Og jeg kan se, at det der greenscreen, det fucker lidt igen. Men sådan er det bare lige. Der kommer lige et for. Jeg skal lige nakke. Her. Også godt lige nakke en zombie, faktisk. Okay, jeg tænker, at i den her episode her, nu minede vi i sidste episode, så skal vi lave noget andet i den her episode. Så jeg ved ikke, om vi kan bygge noget på huset måske. Måske noget med den dør der, den er rimelig klam. Så jeg tænker, hvis vi får smidt noget af vores sten her i, hvor det sker. Og jord her. Har vi også drops til får, eller får, nej, en dyr. Ja, og så skal vi... Vi har noget mad. Hvor er maden? Her er mad. Hvorfor ligger også æbler her? Nå, nej. Vi tager den med mad. Og to. Sådan der. Og så tænker jeg, den dør der. Den kan vi i hvert fald godt bygge. Og så skal vi finde noget sten igen her. Ja. Hvor vi så skal bygge vores lille trappe. Yes, yes. Burde måske lige sove en gang. Ja, det gør. Det gør vi lige. Så skal vi ikke, at der kommer nogle creeper. Og spring is a love down. Two seconds. Min vindue det er lukket lige, så kan jeg ikke have det åbent mere, hvis det er på den måde. Det bliver bare fucking varmt derinde måske, men fuck det. Vi vil lige gå ud og bygge derude. Der er en anden, der slås derude, kan jeg. Bøf! Som det ikke er. Ja. Lad os prøve at se, om vi kan få bygget det her. Kan vi åbenbart ikke... Sådan der. Prøv at se, hvor professionelt det ikke ser ud. Super. Og så vil jeg, tror jeg vil faktisk lige prøve at kigge, hvor meget jern vi har, fordi at vil det ikke være smartere end jern dør. Nu vi bor i sådan et stort område her, som ikke er særlig stort, men hvor der faktisk er overraskende mange zombier. Ja. Så vi smækker lige en jern dør op i stedet for det her. Der. Fordi nu har vi også lige, vi har muligheden for det. Så vi smækker lige noget det her med. Og så skal vi varme ud. Tag bare varme 8 stykker af det. Oh, nej. 8. Og så låner vi lige kul her. Nå, det sætter vi lige på. Så går vi ud og... Hvordan fanden gør vi det her? Jo, så går vi herud og smadrer døren herude. Fyrer vi lige... Ej, nu skal vi lige passe på. Nu skal vi lige passe på. Vi skal helst ikke smadre os selv ude. Og den her. Sådan her. Okay, så mangler lige en, som vi lige skal skaffe. One stair. And that will be amazing when we get it. Sådan her. Det er sådan, at man bygger en trap. Det ved jeg alt. Oh my god. Sådan her. Og så skal vi lige låne det her. Jeg skal bruge en pressure plate. Der. Og en knap. Good. Kan vi boot. Smider lige pressure plate på med det samme her. Og herude. Smider går vi døren i. Og... Knappen, som vi faktisk burde have lavet træ, for man kan se den her. Oh my god. Fatter bare hat af det her system her. Jeg går bare, ja, det er sådan her, det virker.
Vi bygger en knap. Jeg prøver at se, om det ikke ser bedre ud. Og så dropper vi lige noget af det sten her. Og dumt, vi lavede den trædør, og så bagefter gik ind og lavede det her. Og en jerndør hedder det. Det her. I ved. Det her. Det er bare ulækkert. Der. Den er også godt. Vi skal jo ikke gemme huset. Det der er jo ikke en server. Så vi vil jo prøve at bøkke eine gut hause. Jeg er ikke tysk. Jeg ved ikke, om det er tysk. Fuck it. Say fuck it. Say fuck it. Say fuck it. Fuck it. Fuck it. Nå, hvad fanden skal jeg så bygge nu? Bygge døren der. Jeg regner med på et tidspunkt, når jeg begynder ligesom at have nok ting til det og sådan noget, så rive hele bygningen ned, og så bygge det af det der stone brick. Eller bygge et nyt hus, det kunne vi også. Men vi kan lige ud og så kigge her. Wow. Så kan man bare se min render distance, den er bare på lavest. Det er fordi, jeg kan ikke streame så langt eller et eller andet. Når jeg streamer, så kan jeg ikke se så langt, og så lægger det her. Det er sgu lidt besværligt at streame Minecraft på min computer lige pt. Jeg tror snart, jeg skal have den restarted, at sådan alt skal slettes og alt det der, ikke? Vi kunne også prøve at begynde at producere nogle bøger. Producere nogle bøger, fordi det kunne vi også godt bruge. Fanden, det må være her, ja. Kom, det må måske en god idé at starte at farme dem. For ellers får vi ikke en skid ud af det her. Vi skal også bygge på et tidspunkt et hus til det her. Ej, vi har bygget et klods op i huset, så kan vi ikke. Okay, vi har en masse helvedes masse sand herinde. Jeg gider ikke se på det her grus der. Hold nu kæft. Og så mærker vi lige noget sand. Den her sand skulle vi jo ikke smøre. Det er det, jeg sender. Og så skal vi have placeret jord her. Fordi så kan vi få, så alt det sand, vi nakker her, det kan vi sådan, det kan vi lige bygge. Godt, det fjerner det her også. Nå. Faktisk fjerner også bare det der, så kan vi få sat noget jord der. Og så skal vi lige... Der. Her. Og... Her. Sådan her, så kan vi lige få plantet det, som vi lige har nu. Det vil forhåbentlig gro. Så vi kan få mere søgækærings og få bygget et bibliotek. Agtig noget, hvis det ikke er mening. Sådan derinde, hvor vi skal... hvor vi ligesom... Hvor befinder vi? Ja. Herinde... Nej, ikke forklager jeg. Herinde opgraderingsbord, så skal vi have sat bøger herom. Heal the Wayne rundt. Der kom skuldet, det var nye. Og han er i fart på. Ja, sådan nogle ting er der jo stadig. Det var der også meget højt inde på et eller andet værelse, tror jeg. I do not remember. Okay, hvad gør vi nu? Vi kunne gå ud og fælde nogle træer. Måske lige lave en ny... hvad hedder sådan en? Sådan en iron axe. En økse af jern. Og så måske lige opgradere nu det her jern i hvert fald færdigt. Det er sten også, ja. Der. Hvor fanden har jeg haft grus hen? Det her var det for godt. Nå, ja, jeg ved sgu da godt, hvad vi er i gang i. Og så tager vi de der træer der. Der var den. Og så opgraderer vi lige den. Finds et, det er okay. Sådan der. Og så går vi det bare lige ud og laver det her jord herude, som vi jo var i gang i. Havde gang i.
kommer, der kan jeg faktisk også lige se noget, vi skal have ordnet. Hvilket jeg faktisk tror, vi skal gå i gang med i stedet for. Jeg har det sådan altid her, når jeg står og sætter jord, sådan, kæft, det bliver grimt det her. Men det er fordi, at der er ikke græs på endnu. Og så er det bare sådan, no shit Sherlock, det er der faktisk ikke. Sådan der. Men I kan prøve at se her, det er ligesom om der er, det hele er sådan lidt hævet her. Det vil vi lige fjerne. Selvfølgelig også er den et sendt naturligt ud. Jeg tror det skal være sådan noget i den stil her. Jeg tror måske det her det kommer til at se fint ud. Nå, så er sgu ikke med økse. Så må vi lave en ny en. We need to fix this. Vi burde jo også snart få fikset det der sådan, eller nu når vi ikke har så meget diamond pickaxe, vi skal ned og skaffe det sidste obsidian til vores portal jo. Så vi også skal komme derned. Hvad fanden finder jeg? En lidt af spade, den gider faktisk kun bygge sten, fordi så kan bygge lidt flere af dem. Bygge 4 spader. Jeg skal lige bruge noget mere træ også. Let's go out and flance all this, yeah! Vi laver lige rammen her, hvis man kalder det. Fuldstændig ligegyldigt træ der, det skal lige vel væk. Så vi smider bare jorden lige nu. Og sådan er det jo. Vores grønne Shrek ansigt. Som jeg også kunne se på sidste video, så havde jeg ikke noget texture pack på, og det har jeg heller ikke den her. Synes I det er dårligt, eller synes I det er godt? Fordi det var meget forskelligt, folk har skrevet til, hvad de synes om det. Fordi jeg spiller ikke med texture pack, når jeg livestreamer, så det er derfor, jeg kan det på lige nu. Det er fordi, jeg har livestreamet for ikke så lang tid siden. Faktisk i går, tror jeg. Og sådan er det jo. Nu kan jeg se, at det bliver nat. Åh, mand. Jeg går ned i min rack. Lige så en gang her. Hvis der er i Danmark, og drikker et par øl. Prøv, jeg skulle lige nys. Jeg gider ikke nys, når jeg er optager. Så derfor er jeg lige så sådan noget. Så kan jeg holde nyset inde. Så der bliver fucking nice. It bliver fucking freaking nice. It's gonna get fucking freaking nice. Fucking nice. Jeg skal faktisk udrydde mere af det her. Jeg trykker hele tiden mellemrum to gange, fordi jeg spiller så meget kreativt inde på en server. Hvor er det Jonathan livestream fra? Jeg kom nemlig lige i tanke om, at nu sagde jeg, at vi lige skulle udrydde mere af det der, men ja, grunden til, at vi skal udrydde noget mere af det, det er fordi, at så kan vi få bygget, så kan vi komme i gang med at få bygget en farm med planter og sådan noget, jo. Fordi at vi bliver sådan mere til at starte med sådan en farmer, John, tror jeg. Kan du prøve at kigge på det? Jeg ved ikke, skal vi gøre... Nej, vi skal til at stoppe episoden nu, så tak ikke med, hvis I ser en kommende episode af Minecraft. Så, hej hej!
We'll be right back.